Ja, så velkommen tilbage til Elmquick til et afsnit, hvor vi øh, primært skal have fokus på, hvad hedder det, øh, ja, at lave øh, installation. Fordi nu tømte vi jo i i nogle tidsgange, så derfor skal vi lave noget nyt den her gang. Øh, det bliver vores primære fokus. Dog har jeg også gået og overvejet det her har jeg over overvejet lang tid, øh, men nu har jeg så taget en beslutning om, at øh, vi har 65 år og de producerer rigtig meget uld, øh, men skulle man ikke prøve at sælge nogle af fårene? bare for at kunne få nogle nye ind, det tænker jeg faktisk, vi gør. Så øh, vi skal lige, øh, ja, så har jeg den der dyre den bruger jeg jo aldrig. Så, så. Jeg tænker, at derfor så sætter vi lige nogle for, så kan vi også komme op, øh, jeg ved ikke, hvor vi kan op på over 100.000 igen. Måske. Øh, også bare for at få lavet lidt, øh, lidt afveksling, fordi vi har i hvert fald ikke solgt for før. Øh, og med hensyn til de her øh, achievements og sådan noget, så for, der er vi, den har vi forklaret, Øhm, køer, den tror jeg måske, vi forklarer den næste gang, at øh, der ligesom øh, kommer ny der, og så har øh, grisene, der ved jeg ikke, der har jeg ikke lige helt styr på, hvor langt vi er nået med, med dem, men jeg ja, kan godt se, at vi har de her 65 form, og øh, ja, nu skal de i hvert fald lige have noget med. for det har jeg ikke givet den, og det har jeg ikke øh, sådan der. Jeg håber, at det er 65. Jeg, jeg, er ret sikker på, at det er 65, men igen, jeg ser det her på en lille Når jeg redigerer det, så ser jeg det på en lille skærm, så derfor kan jeg ikke rigtig lige Øhm... sådan der. Men ja, øh, ja, så der er faktisk en ting, jeg vil sige, fordi at øh, jeg, der øh, følger med i min øh, YouTube-serie, I så nok afsnittet i, øh, i hvad hedder det, Mandas, øh, mandags, og så tænkte I nok, det gjorde da alligevel, pokkers den skæl, jeg er, og den, øh, den lige pludselig gik i stå og sådan noget. Og øh, her kommer så lige en belønning til jer, der følger med i mine videoer, øh, og som måske ikke havde regnet den ud. Øh, jeg lagde en video op. Hvornår lagde jeg lagde den op? Den lagde jeg op øh, i slutningen af juni. En lille short video, hvor man ser, at øh, jeg rammer en. Øh, jeg kommer kørende, og så lige pludselig så bliver jeg stoppet, fordi jeg rammer en lastbil, der ikke er. Den. den den dukker først op i det op, jeg rammer den. Det var jo selvfølgelig optaget i den video, I så i mandags. Men det er jo en rollespilserie, så jeg kan jo ikke bruge det klip der. Så derfor var jeg nødt til at lave shorts-videoen med den. Og øh, den skal jeg også i lov for, den fik øh, ret gode, øh, en ret god modtagelse. Så øh, tusind tak for det. Men ja, så tilbage til det her farmaksinæser. Jeg tænker umiddelbart, at øh, Volvoen det her det er jo deres første video, jeg har efter, at, øh, at hvad hedder det, øh, ja, efter jeg spurgte om, eller efter, at der kom, øh, efter, den video, hvor jeg spurgte, om jeg skulle købe Volvoen, øh, den er kommet ud, og <laughs> ja, jeg havde, regnet, jeg havde jeg havde, ikke regnet med, at der kom nogen svar, så lad os sige det sådan, at øh, jeg selv har taget en beslutning, men der var faktisk en, der kom med et, øh, et svar, og det var Mejlby og nu skal vi så lige jeg tænker lige vi skal prøve at se om jeg kan få hele hans navn med øh, fordi han skal sådan sådan lige have øh, ros det er jo det der man når folk de har de her øh, de her sådan tal her så er det øh, svært lige at holde helt styr på men det er Mejlby øh, 1246 der som han skrev og han skrev køb køb det er jo en kongetraktor og til med en Volvo så øh, ja ja der kan vi også se ja. øhm. Så det var godt, at jeg lige havde taget en beslutning om at købe den her, øh, købe den her Volvo, selvom at, øh, der, er, på det tidspunkt, hvor jeg købte den, der ikke var nogen, der havde skrevet det, men det kunne jeg jo ikke, fordi jeg havde, op, der havde jeg jo lagt videoen op. Øh, men ja, så har jeg simpelthen fået fyldt for i, og så skal vi øh, ned og sælge dem, men jeg tænker lige, vi skal have, fi, øh, nu skal vi lige se, hvor, øh, ah, der går Buster. Han går og hygger sig der, jamen skal vi så ikke lige stoppe og så give ham noget mad, det tænker jeg faktisk egentlig. Faktisk ville det være rimelig meget på sin plads, sådan. Men ja. Øhm, men ja, det er jo det, når man laver to rollespil og så, jeg ja, hæver kæmpe med Kim, der ikke rigtig mening at sige de her ting, så derfor så tænker jeg, at øh, det, det bliver sådan, det kan godt blive en sludder for en sladder i de her, sådan, så, hvad hedder det, Quick øhm, videoer og så er det jo sådan, i bund og grund også nemmere at gøre dem øh, længere, som folk jo har ønsket. Øhm, og som jeg har sagt, jeg vil bestræbe mig omkring på at i hvert fald, øh, hvor jeg før har lagt, mellem øh, 10-15 minutter, så vil jeg prøve at bestræbe mig på i hvert fald at ligge mellem øh, hvad hedder det øh, 15 og 20 minutter, måske endda over 20 minutter, hvis det giver mening øh, og det gør det nogle gange, andre gange gør det ikke jeg tror ikke den her den kommer op på helt 20 minutter, men sådan næsten i hvert fald øh, så er vi snart nede ved øh, med dyrehandleren og øh, så vidt jeg lige kunne se på priserne, så får vi øh, vi får 10.000 øh, dollar per, per for og jeg har 13 af dem med. Så det vil så sige, at vi kan få 13.000 rundt. Regner vi selv altså mine mine stykker og alt det her, øh, og priserne på hvad jeg har set er, er ordentlige. ordentligt. Um, så det er jo sådan set så ikke så ringe um, Selvom det ikke er penge vi mangler, men, men så alligevel lidt, fordi jeg går stadigvæk og tænker lidt på. Um, nu har jeg så ikke noget mælk, så jeg, skal have, jeg kan vente med at tage en beslutning til, til, inden, til, der, til inden til jeg får noget mælk. Men øh, øh, lige få taget en beslutning omkring, om vi skal købe det der mejeri dernede, og så forlade den her øh, øh, sat gang i en østeproduktion. Men jeg skal lige være helt sikker på, at man kun skal bruge mælk til at lave den osteproduktion Fordi er det bare mælk, du skal bruge, jamen så, så burde det være lige til at lave det. Og, øhm, og så kunne det faktisk egentlig være meget sjovt, fordi jeg ved ikke, jeg ved ikke hvad, hvad priserne på sådan noget det er, men, øh, men, det er helt godt. Så. så tager jeg den her, og nej, det er ikke fordi, vi skal bruge den til at som sådan slå græs med, men øh, det fandt vi ud af, Det var det ikke dengang, jeg lige havde købt den egentlig? Eller havde jeg lånt den på det tidspunkt? Øhm at den her sådan, så case her, den er jeg god til at, øhm, at, køre i stak med. Så nu kører vi den som han den holdt du foran, hvad hedder det, øhm, opsamlervognen. Så nu kører vi den lige herover, fordi jeg for, at, så får vi den lige fjernet, og så står den herover, hvor jeg nu engang skal, skal bruge den her lige om lidt. Jeg skal lige have en tørre vand. Jeg er helt tør i halsen. Og hvorfor jeg er det, det så I i går. Mm -hmm. um, og det var simpelthen fordi, jeg skulle spille øh, øh, min rolle i, øh, i Sommersæt. Der skulle jeg spille, øh, eller som på Sommersæt Farm, der skulle, der, der skulle jeg spille, at jeg var lidt syg. Og, og hvorfor skulle jeg så det? Jamen, det var da fordi, at øh, tror I ikke, at sådan en forsvandt, ligesom jeg var færdig med at skovle der og det så dumt ud. Og så kom jeg til at spole en dag, og puha, så var jeg nødt til at lige finde på et eller andet. Det er det gode ved at optage sådan, ved at lægge lyd på efter. Øh, optagelserne, så ved man jo ligesom, hvad der venter ind. Øhm, og så kan man improvisere. Det brugte vi jo meget, øh, dengang vi lavede Solgården og sådan noget, det her med at improvisere. Øhm, så det synes jeg da egentlig, jeg er forholdsvis trænet i. Men ja, lad os komme ud og få slået noget græs, og øh, der har vi jo en fast lågræs og det er den her gamle en John Deere, men det er så til gengæld også en god John Deere. Øhm, det ved man vel ikke alt det her øh, moderne noget. Øhm, og det græsareal, vi lige skal have slået, det er jo det her. Øhm, der var måske også det store stykke, jeg plejer at slå, men, øh, men nu tænker jeg, at det her stykke heroppe, det har vi ikke prøvet at arbejde med før, så øh, nu skal det simpelthen være nu. Og så sætter vi på, at det rent faktisk øh, kommer til at give noget. Øh, nu fik jeg lige besøg af en kathop, så hvis I ikke hører nogen, der spænder, så er det simpelthen øh, Damiano, der lige har kigget forbi men um, ja, lad os da komme i gang med at slå resten så på at det, øh, det giver Åh, det giver ikke så meget, det der. der. Øh, hvis det er tendensen hele vejen igennem, så tænker jeg ikke, at det her det bliver så godt igen. Fordi det er ved Gud ikke meget, det giver, men det kan jo være, fordi det er ude i kanten, og jeg i princippet ikke ejer kanten. Ej, så begynder det at give ordentligt. Ja, det var godt. Nå, men så tror jeg, at jeg kommer her, jeg kører hernede fra enden, og så øh, vender jeg rundt, og så, fordi det er sådan et anderledes sted, og fordi jeg kommer til at skal zigzag ind mellem, øh, ind mellem træerne, så tænker jeg sådan set at jeg sætter i gang i en timelapse lapse lige om lidt. Øh, og der bliver det at blive lidt skidt igen, men ikke, det bliver bedre jo tættere, man kommer ind på, øh, på midten. Men ja, jeg vender rundt, og så sætter jeg i gang i en, øh, en en timelapse. så er jeg snart ved at være færdig. Det ser ud som om, det har givet, øh, det kommer til at give godt nok alligevel. Øhm, hvor mange vogne får vi så fyldt? Det er jo så det helt store spørgsmål. Øhm, det jeg har oplevet, øh, i hvert fald inde på Silver Run Forest, det var, at den vogn ikke blev fyldt øh, så hurtigt, men må ikke, øh, må ikke der minimum have halvandet læs i hvert fald. Det tænker jeg umiddelbart, det er det vi, øh, det, vi, det, vi satser på, det kan være 16, så det vil så sige øh, må ikke der er så minimum er 24 øh, tons eller liter, eller hvad man nu skal, skal sige. Det vil, jeg næsten, øh, det vil jeg næsten gå ud fra. Så men nu er vi i hvert fald for den her tilbage. Og øh, så tænker jeg da egentlig... Skal vi ikke bare hoppe over i voldmålen i, I igen? Det tænker jeg da egentlig, at den holder jeg alligevel øh, over ved øh, i nærheden af at vognen. Så det tænker jeg umiddelbart bare lige, at vi gør. Der er ingen grund til at opfinde den dybt til nu kan man så sige, at gode grunde, så er Volvo med den traktor, jeg har kørt mindst i. I hvert fald herinde, jeg kørte jo meget i den inde på øh, Silver øhm. Nå, en lille høn. Ja, yeah, du er en fin lille høn. Sådan der. Men ja. Øhm, så langt så godt, så jeg håber i hvert fald på, at vi minimum kan få øh, 24 øh, tons skråstrej liter, øh, alt efter hvilken øh, hvad hedder det, øh, måling man bruger. Øhm, installation, og det vil i hvert fald være nok til øh, et års tid, fordi så meget bruger jeg vel heller ikke, gøre det? Nej... Hvad gør jeg? Hvad var det, jeg fandt ud af? Jeg skal alligevel bruge øh, 7.000 hver gang, jeg... Øh, åh, så kommer der alligevel. Så skal der gerne være lidt mere end det, men nu må vi lige se. Ellers så må jeg ned, og øh, så må jeg lade være med at lægge... Hvad hedder det? Øh, jeg skal ikke sætte den på igen. Uh, men ellers så må jeg lade være med at lægge på, og så kører uh, off-cam lige kører ned og, um, og slår græsset ned på, um, ned på det andet stykke. Uh, et stykke, jeg håber på, er jeg klar til at man kunne slå, hvis det nu var sådan. Um, man fik brug for det, men uh, man skal vi ikke krydse fingre for, at jeg har græs nok, nok op på det stykke, jeg lige har, uh, har slået. Det kunne man godt håbe i hvert fald. Men ja, så fik jeg spændt øh, opsamlervognen på, og så er det jo sådan, at jeg bare at vende snuden op mod den her øh, trikant igen, sådan så, at vi kan få fyldt øh, noget græs i den her vogn. Så er jeg næsten hop. og øh, ja, nu kommer jeg så nok til at gøre noget, som øh, øh, det må man ikke gøre derhjemme, fordi jeg kører fa kommer faktisk til at køre den, øh, den gale vej ned øh, af den her øh, motorvejsafkørsel. Men jeg skynder mig selvfølgelig lige at... Øh, kører rundt her, og så vil jeg så lige at stoppe her. Det, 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 er fremtidsskim, der lige forstår, hvorfor fortidsskim han gjorde det der. Øh, lige at holde og spørge motorvejen så, øh, øh, fra kørselen, men det, det gjorde jeg. Men ja, så lad jeg begynde at samle det her op, og så tænker jeg faktisk bare, at jeg vender tilbage lige om lidt, når jeg Når jeg næsten har fyldt min vogn, og det, øh, det er jeg så faktisk øh, lige ved her. Så øh, det var det første liste, og det var de første 16.000, og når man så kigger rundt, så øh, ja... Jeg tænker i hvert fald, at øh, halvdelen af arealet er tilbage, måske endda mere, så... Øh, må det ikke godt det her, det kan, øh, Altså hvis vi kan fylde den to gange... Så bliver det jo en 33.000, og så hvis vi kan få fyldt mere på, jamen... Øh, så er det jo bare helt vildt fantastisk. Men ja, så er vi snart øh, ned til øh, interlasyen, øh, siloen eller bunkeren, øh, så skal bare lade det her. Og så det store spørgsmål der Altså øh, eller det er faktisk et stort. i gamle dage så havde jeg jo nok øh, læst det her, og så havde jeg taget øh, traktoren og få kørt det øh, og fået kørt det fladt. Inden jeg kørte videre, men nu har vi den store case, så jeg tænker egentlig ikke umiddelbart, at det, det gør så meget. Og øh, jeg har også øh, taget en beslutning, at jeg faktisk skal prøve også, jeg kan køre i stak og få den øh, komprimeret øh, så meget som den øh, som kan, uden at bruge F1-menuen. Øh, øh, der var lige en øh, hjort, der ramte ud foran, men ja. Jeg vender tilbage, når at, øh, jeg har fået samlet det, øh, det sidste græs op, og vi skal tage tilbage. Så mangler jeg bare lige at få samlet øh, det her øh, sidste stykke græs op. Og som I kan se, så er der faktisk. Øh, jeg er næsten ved at fylde igen. Men jeg har faktisk været hjemme og tømt den én gang. Så det vil så sige, vi, var, vi kommer næsten op på tre hele øh, læs, Og det vil så sige øh, 16. Og så plus. Øh, så er jeg oppe på, på 32, måske 33, alt efter hvor jeg kan ikke huske om det er 16,5 eller hvad det er. Og så. Øh, så det vil så sige, at vi er i hvert fald op på 40.000, øh, over 40.000 liter. Og det var måske også det, der var der øh, sidste gang. Så det tænker jeg umiddelbart bare, at det er helt vildt perfekt. Men ja, det var sådan øh, den hårde del. Nu skal vi så tilbage til, øh, til gården, og så skal vi lige have læst øh, det her græs ind i insulation-siloen, øh, bunkeren. Og så skal vi øh, have det kompaktet, og så skal vi lage præsening på. Og så tænker jeg faktisk, at øh, det er ved at være... Øh, det er hvad det her øh, afsnit. Så ved jeg ikke lige, hvad vi skal næste gang. Om vi skal finde, øh, det kan være, at jeg finder en, øh, på en eller anden spændende opgave, vi kan lave. Og ellers så øh, kunne jeg godt finde på, nu har vi jo sådan ligesom taget den lidt. Så den her gang, der kunne jeg måske godt finde på bare at bare spole de her måneder frem, indtil at, øh, jeg skal høste. Jeg tænker umiddelbart, at det er det, der bliver planen. Det er i hvert fald det, der, jeg tænker umiddelbart, det er det, jeg gør. Men øh, man skal jo aldrig sige aldrig, fordi nogle gange så opstår der jo bare nogle, øh, nogle opgaver. Øh, nogle ting i spillet, der kunne være øh, utrolig sjove og øh, have med at gøre. Så, øh, planen er, som sagt, at vi skal høste mine marker næste gang. At jeg har spurgt så langt frem til, det, at vi skal det. Men med forbehold for, at øh, der kan ske øh, ske ændringer. Skal vi ikke sige det sådan? Så har jeg vist helgraderet mig øh, godt og grundigt, men ja. Op i øh, den her store øh, case IH. Uh, 2870 Traction uh, King og så skal vi uh, have presset det her uh, eller kompaktet er det vel det her det ja, er presset skal også være kompakt, det er vel en det samme uh, det her græs, sådan så at uh, vi kan få lagt præsening på og vi kan få uh, lavet noget, uh, noget installation ud af det her sådan så vi har noget, uh, noget mere til de her sådan, så uh, til de her køer uh, det kunne så faktisk være noget af det der kunne udløse at jeg filmer før at vi skulle høste det kunne være hvis uh, hvis øh, koproduktionen øh, udvider sig. Fordi det er med andre ord, af de er sådan lidt større achievements, og det skal jeg ikke gøre nogen hemmeligheder. Jeg går efter de her achievements, og jeg har fået mange achievements, jeg mangler kun den med køerne, og så mange af den med grisene. Øh, resten har jeg faktisk fået, og det har jeg faktisk fået over på øh, øh Bellion mappet øh, der hvor jeg optog kartoflavleren. Og ja, jeg var faktisk henne tidligere, og, øh, og prøvede at lægge præstilling på. Det kunne jeg ikke, og så klippede jeg bare det væk, og så øh, nu har jeg så gjort det. Øh, nu så det lykkedes mig faktisk at få kompaktet det, uden at bruge øh, snud. Men ja, jeg vil gerne sige tak, fordi I så med, og håber jo, at jeg så med. næste gang, der kommer vi fra kanalen ind til Danmark, og have det som tid, ganske fantastisk. Hej, hej.